Der var rullet en pølsevogn ind på pladsen, da NTC i slutningen af marts kunne fejre hele 250 dage uden ulykker på den store renovering af Vild Banegård i Ishøj. Der bliver snakket meget om sikkerhed helt fra start, at man har ops på det, og alle er villige til at gøre noget for det. Dels så er vi jo ops på sikkerheden som sådan, fordi vi holder møder hver 14. dag og holder mønsterrunder hver uge. Og så bliver man bedre til at passe på hinanden og på sig selv. Alt bliver nævnt, altså, og særligt sikkerhedssko og hjelm, når der bliver kraner. Ikke? Nu skal vi ikke bruge hjelm her, men lige så snart der er kraner, så skal der bruges hjelm, der skal dækkes af. Ikke? Og det er alle, synes jeg, er med til at gøre det godt for alle. Altså det er så blevet implementeret i det her hos NTC, at når man kommer ud, så er man meget, alle er bedre til at sige, det er galt, det er galt. Der var i starten havde vi nogle stillasfolk, der var lejet ind for et indlejningsfirma, som ligesom det gik måske lidt for stærkt for dem, ikke? Og så havde de nogle dumme tanketorsk, hvor der var noget småskader, ikke? Men heldigvis ikke noget, der kostede noget. Førhen var det meget med, hvis man sagde til folk, husk lige en hjelm, eller husk dine sko, eller et eller andet, ikke? Det er folk pisse sure. Det gør man ikke med. Så tænker man, tak skal du have, så får man det lige ordnet. Man kommer nok aldrig arbejdsulykker helt til livs. Der vil ikke komme noget, ikke? Heldigvis har vi ikke oplevet noget her. På sådan en stor plads er det næsten unikt, at der ikke er sket noget, vil jeg sige. Det er jo vigtigt at komme godt fra start, at når pladserne starter, at man ikke sådan tænker, at det tager vi sgu sådan lige lidt hen ad vejen, ikke? Det der, det skal så spille fra dag 1. Fordi det er jo altid nemmere at slække. Det er med alting, altså. Det skal spille fra dag 1.